Vi starter med at gå op i venstre hjørne og trykke på æblet. Så trykker vi om denne Mac. Så kommer der det her vindue frem, hvor der står, hvilken version vi har. Lige nu er det Mac OS Catalina. Det er den gamle version. Så vi går ned og trykker på softwareopdatering. Så kommer den frem og søger, og den fandt Mac OS Big Sur, som er den nyeste PT. Så der trykker vi opgradere nu. Så henter den lige, og der har jeg lige speedet det op en gang, fordi det kan godt tage alt fra nogle minutter til flere timer. Når den er færdig med det, kommer det her vindue frem, og her trykker vi fortsæt. Og vi læser selvfølgelig alt det her igennem, og trykker enig til det, og vi er stadig enige. Så vælger vi Macintosh HD, og trykker fortsæt. Så beder den lige om koden, og trykker OK. Og så begynder den faktisk at installere. Under installationen kommer der muligvis nogle forskellige skærme, ligesom jeg viser her. Men det er helt normalt, så du skal bare lade den stå, indtil den kommer frem til login-skærmen. Så nu er den faktisk opdateret, og vi logger på. Så spørger den, om vi vil have Siri aktiveret. Det vil jeg gerne, for jeg bruger Siri en gang imellem. Og så spørger den lige, om jeg vil dele lydoptagelserne med Apple, og det siger jeg bare OK til, fordi det, så bliver Siri bedre. Så går vi lige op og tjekker op i venstre hjørne, og om den er Mac, om det er den nyeste, og det er det. Mac OS Big Sur. Og for lige at sikre, at din Mac altid er opdateret fremover, så hvis du trykker på softwareopdatering, og lige tjekker, at der er sat flueben i hold automatisk min Mac opdateret, så er du i hvert fald sikker på, at den altid er opdateret til den nye version. Tusind tak, fordi du så med i den her video. Hvis du har spørgsmål eller forslag til, hvad den næste video kunne være, så er du meget velkommen til at skrive ned i kommentaren, så lover jeg at svare på dem. Ha' en god dag. Hej.